Her er en lille video om, hvordan man laver sådan en figur her med en sekant og en tangent, og hvor man kan ændre på det punkt, man godt vil bestemme sekanten og tangentens hældning i. Jeg starter lige et dokument, og det hele foregår i et grafværksted, så jeg åbner grafer og taster en funktion ind. En halv x i anden her. Ændrer lidt på akserne. Sådan der. Det er fint nok. Så vil vi have det punkt, som vi vil have tangenten i. Det skal være et punkt på grafen. Og jeg vælger bare et punkt på grafen. Og det skal vi kunne ændres ved hjælp af en skydeelement. Så jeg vælger handlinger, skydeelement, og sætter den her oppe i hjørnet. Højreklikker på den, vælger indstillinger. Variablen vi godt vil ændre, have knyttet til skydeelementet, det skal være x0, som er x-koordinaten for det punkt. Den værdi den starter med her, vælger jeg 1. Så går jeg lige ind igen, fordi jeg blev ikke færdig. Den skal gå fra -5 til 5, og skridtlængden skal være en halv. Og så kan jeg lige vælge der og minimere, så den kun de fylder der. Så går jeg ind på x-koordinaten på punktet, højreklikker, vælger variabel og kæd til x0. Og så kan I se, indretter den sig til 1. Og hvis jeg ændrer på x0, så følger den med. Så kan vi lige tage den der på. Men man kan også hive rundt i den her, hvis man kommer til at gribe fat. Og det vil vi ikke have. Jeg fortryder lige. Vi vil godt have den fastgjort, så den kun kan ændres op i skydeelementet. I højre klikker, går ned, vælger fastgør, så er den fastgjort. Så skal vi have et punkt til, fordi en sekant skal have 2 punkter at gå igennem. Så jeg vælger igen punkter og linje, punkt på, og vælger et nyt punkt på grafen. Klikker 2 gange. Sekanten går igennem begge punkter, og det er en linje. Så punkter og linje, vælger linje, og klikker på begge punkter. Og det er sådan set sekanten. Der. Og tangenten går i kun gennem et punkt. Og der kan vi sådan set gå ind i punkter og linje, og vælge 7'eren hernede, der hedder tangentlinje. Så har den tangenten. Sådan. Og sådan. Gør den lige lidt længere. Så vil vi måske godt kunne kende lidt mere forskel, og jeg vælger her at gøre sekanten grøn ved at højreklikke, farve, vælger farven grøn, og tangenten blå, vælger ned farve, linjefarve og blå. Og punktet her vil vi også bare have blåt, og det punkt vi kan rykke ved, vælger jeg også bare skal være grønt. Og jeg fik valgt begge punkterne, så jeg går lige ind her og vælger blå igen. Det kan man engang mellem komme til. Jeg vil også godt lige gøre punkterne lidt større, så jeg tager lige højreklikker her, attributter, og så ved hjælp af piletasten skubber jeg hen til det store punkt. Det samme gør jeg her, men jeg tager bare det hulepunkt for ligesom at markere, at de virkelig er forskellige. Det er det her, man kan rykke rundt på, og det her, der er fast, det kan man ikke rykke rundt. Yes, så vil vi gerne have ligningerne for de to, altså tangentens ligning og sekantens ligning. Det gør vi ved at højreklikke på linjerne, vælge koordinater og ligninger, højreklik, koordinater og ligninger. Vi kan se, at de har forskellige farver, så det er nemt at skelne mellem dem. Men alligevel vil vi godt lige have dem opstillet over i siden, så jeg skriver lige noget tekst. Jeg skriver sekant.
tangent. Og sekanten var den grønne, så tager vi lige ligningen for den. Tangenten tager vi den. Men oftest er det hældningerne, man gerne vil se på og sammenligne. Så derfor så vil jeg lige gøre plads til hældningerne. Jeg skriver lige tekst, hvor jeg skriver hældning. Jeg skriver lige et nyt tekstfelt. Og placerer vi det lige under. Hældningerne findes nemmest ved at bruge målinger herover i menuen. Og så er der simpelthen noget, der hedder hældninger. Og der skal man bare klikke på linjerne. Og så smide dem derover. Sådan. Så kan man se, at jeg skal lige ud af det ved at højreklikke. Så kan man se, at hældningerne ændrer sig. Og hvis de kommer ind oven i hinanden, så bliver de lige med hinanden. Det blev det lige der. Så kan vi lave aflæsningslinjer ind på akserne, og det gør jeg ved at lave nogle hjælpelinjer, som er vinkelrette. Jeg laver vinkelret på aksen op til det punkt, vinkelret på. Jeg ramte sgu ikke. Vinkelret på aksen hen til det punkt. Sådan der. Og laver et linjestykke fra skæringspunktet her, og så derhen til, og fra skæringspunktet og derhen til. Det er sådan set linjestykkerne, som er vores aflæsning ind til akserne, ikke vinkelretterne. Vinkelretterne har vi brugt til at finde skæringspunktet, så dem skjuler vi bare igen, eller fjerner for den skyld. Og så kan vi lave linjestykkerne stiplet eller prikket eller et eller andet for at vise, at det egentlig bare er aflæsning til hjælpefigurer til for eksempel trætrinsreglen. Det samme kan man gøre ved det andet punkt. Vinkelret der. Punkt og linje. Linjestykke. Skæringspunkt. Der. Skæringspunkt. Der. Jeg bruger piltasterne til at navigere her i attributterne. Og så har vi så dem her aflæsningerne, samtidig med at vi kan se sekanten og sekanthældningen ændrer sig, når vi nærmer os tangenten, så nærmer sekanthældningen sig tangenthældningen fra begge sider. Vi kan ændre punkt. Vi kan ændre graf. Ja, nu skal jeg lige op og have fat i punktet her. Sådan der. Og så har vi en fin figur. Sådan.